Hej idioter, og velkommen til en ny video. I den her video her, der kan I så se, at vi ikke har Sebs med, desværre. Han er i København, og det kommer til at være sådan her en gang imellem, at vi ikke laver videoer sammen, fordi at han måske er i København, eller jeg er ude at rejse, og der skal selvfølgelig stadigvæk nok komme content ud til jer, så derfor sidder jeg i dag her alene. Og lige når vi snakker content, hvis I ikke har set den sidste video, der kom ud, så tryk op i kortet eller link ned i beskrivelsen, så kommer I ind, og så ser I den sidste video, vi lavede, fordi den kom ikke ud til alle, og det er træls, når man laver noget, og det så ikke kommer ud til alle ens subscribers. Men jeg tænker bare, at vi skal i gang med videoen, og den her video her, den skal handle om den gyldne støvle. Og det er en pris, der er meget vigtig for i hvert fald angriberne. Det er måske ikke lige så vigtigt for en forsvarsspiller. Han har måske bare ikke lyst til at møde de her spillere her i den efterfølgende sæson. Men jeg tænker, at vi tager top 5 lige pt, og så når sæsonen er slut, så kommer vi også til at lave en lille roundup på, hvem der gik hen og vandt den her pris her, og hvem der måske kom på en anden, tredje, fjerde og femte plads. Og vi starter på en femte plads, og den er delt imellem to spillere, og kunne være delt med en tredje også, men vi starter bare med Krzysztof Piątek, som er muligvis er den største overraskelse på den her liste her. Vi har allerede snakket om ham før, og så sent som i går, der scorer han to mål i en meget vigtig udkamp mod Atalanta for AC Milan. Og det spændende ved ham her, det er altså, at han kom til Genoa sidste sommer, når scorer 13 mål i 19 kampe for Genoa, og nu er blevet købt af AC Milan som erstatning for Higuaín, der kom til Chelsea. Og når han starter inden, så scorer han altså. Det er blevet til 4 mål i 4 kampe, og det ligner ikke, at han har tænkt sig at sænke farten på nogen måde. Så en rigtig, rigtig spændende ung spiller. Det bliver i hvert fald spændende at se, hvor langt han kan komme op på topscorerlisten. Han er nok den eneste, der kan udfordre Cristiano på Serie A's topscorerliste i år. Og ham kommer vi også tættere på lidt senere. Men ja, kæmpe god spiller, og hvis man ikke har ham på sit managerhold, så få ham. Han er ikke den dyreste, men han er i den grad en af de bedste unge angriber, vi har derude. Den anden femteplads, delte femteplads, det er Sergio Aguero. Og Manchester City-spiller, han har scoret 17 mål i 23 kampe, ligesom Piątek har gjort i al den anden sæson her. Så de ligger egentlig side om side, og der kunne have været en til Premier League-spiller med 17 mål. Det er selvfølgelig Mo Salah, vi snakker om. Han har også scoret 17 mål, men gjort det på 3 kampe mere. Så det vil sige, at han er lige ude for top 5, i og med, at han har skulle bruge 3 kampe mere på at score de her 17 mål her. Men Aguero, han er den her spiller her, som der i hvert fald i min optik flyver lige under radaren, fordi han er ikke en franchise-spiller. Han er ikke englænder som Harry Kane, så han bliver ikke blæst lige så meget op. Han spiller ikke for Liverpool ligesom Mo Salah, så han bliver ikke blæst lige så meget op. Han er bare en rigtig solid angriber, som der dribler rundt i Manchester City, som der måske ikke er den mest elskede klub i hele England eller ude i verden, i og med, at de har mange oliepenge, de tit spiller ind. Så det er spændende at se, hvor langt han kan komme op, og i hvert fald en angrebsspiller, jeg synes, der er helt fantastisk. Men hvad tror I? Tror I, at Aguero, eller tror I, det bliver egypteren Mo Salah, som der går hen og bliver topscorer i Premier League? Og tror I overhovedet, at de har en chance for at gå hen og, ja, og have en mulighed for at få den gyldne støvle? Jeg tror det personligt ikke, men det kan være, at I har andre holdninger derude. Og på en fjerde plads, der har vi Edinson Cavani med 17 mål i 16 kampe. På en tredje plads, der har vi hans teammate Kylian Mbappe, som der har 18 mål i 17 kampe. Og de her to har faktisk det bedste scoringssnit i top 5 med 1,06 mål. Så det er altså det er fuldstændig vanvittigt. De scorer flere mål, når man spiller kampe. Og for at det skal være løgn, så Neymar, han ligger med 13 mål i 13 kampe. Så hvis han ikke var blevet skadet, kunne han så have ligget med i top 5? Kunne de her tre angriber fra PSG alle sammen have været i top 5-listen til den gyldne støvle? Det er lidt vanvittigt at tænke på, og man begynder at tænke lidt, er det den bedste angrebstrio, der nogensinde har været? Jeg ved godt, at da Neymar han spillede i Barcelona, der spillede han sammen med Suarez og Messi. Messi, som der muligvis er den bedste spiller nogensinde, i hvert fald i min optik. Var det en bedre angrebstrio? Hvad tænker I derude? Jeg synes i hvert fald, at de banker på døren til at kunne komme op, og man kan begynde at snakke om noget historisk stort her, de har gang i Paris-klubben. Så det er i hvert fald spændende, og to rigtig spændende på en tredje og fjerde plads. Og nu kommer vi selvfølgelig til de to spillere, som der er mange betegnet som de to bedste spillere i verden i år, og de sidste mange, mange år, hvis man lige ser bort fra den her fuldstændig hjernedøde Ballon d'Or, pris til Luka Modric. Vi har Cristiano Ronaldo med 19 mål i 24 kampe. Det er
rigtig fint for ham, kan man sige. Han havde ikke den bedste start i Juventus. Han var lidt sløv om at komme i gang med målene, men han er begyndt at hale ind på det. Han er topscorer i Serie A. Han er den mest scorende portugiser i Juventus' historie. Han har stadig muligheden for at slå Higuaín's rekord med 36 mål i en sæson for Juventus. Cristiano, han kan alting. I ved det. Han er et fysisk vidunder. Og det er spændende at se, om han egentlig går hen og kan få den gyldne støvle den her sæson af. For hvis han kan det, så kommer han op på 5 gyldne støvler. Og det er det samme altid som Messi, der PT har rekorden for flest gyldne støvler. Og det er også Messi, vi har på førstepladsen. Messi med 22 mål i 22 kampe. En rigtig, rigtig dejlig statistik, som der gør mig glad. Det burde have været mange flere. Han har altså ramt træværket, det vil sige stolpe eller overligger, 14 gange i den her sæson. 14 fucking gange. Det er også en rekord. Og det er en af de negative, min optik i hvert fald. Derudover så har han brændt straffe senest i går. Han har brændt flere straffe i gennem sæsonen, og jeg ved ikke, det er træls at se på. Og det er sådan noget her, altså jeg tror, hvis Messi han begynder at få de der bolde ind, der rammer stolpe overlægger, og hvis han nu begynder at sætte alle sine straffe ind, han scorede et straffe i går og brænder et andet, og vi har også Masip, der spiller en fremragende kamp i går, men stadigvæk, Messi han burde få flere mål ud af sådan en kamp her. Det er i hvert fald spændende at se, hvem der bliver nummer 1 i den her gyldne støvlekonkurrence. Vi har også en dansker, der ligger og kæmper med. Han er godt nok på en 12. plads i og med, at Superligaen kun giver 1,5 point per mål. Men det vil altså sige, at Messi med sine 22 mål har 44 point. Hvorimod er Robert Skov på en 12. plads, selvom han har 21 mål i 21 kampe. Så har han altså kun 31,5 point, fordi i Superligaen så giver det kun 1,5 point per mål. Og det har noget at gøre med niveauforskellen i de ligaer. Men det er i hvert fald spændende at se. Og vanvittigt, vi har Robert Skov så langt op. Så en 12. plads, det er ikke dårligt. Men hvad siger I, gutter? Hvor langt tror I, Robert Skov han kan komme op? Tror I, at det bliver Messi, der render med den og får en 6. og udbygger sin rekord? Eller tror I, Cristiano kan komme op og tage den? Eller er der en helt tredje, som der går hen og får den gyldne støvle den her sæson her? Skriv ned i kommentarfeltet. Og hvis I godt kunne lide den her video her, og hvis I godt kunne tænke i flere videoer, så husk at subscribe, smid et like. Og så er der ikke meget mere at sige, end vi ses i næste video. Ha' det godt, idioter.